Ja, det sidder bare stadig der. Så bare begynder at fylde shampoo på. Og det er fedt, fordi det er uden voks eller noget. Jeg kan ikke blive meget mere ærlig end det der. Og Mark, han bruger en speciel vasketeknik, hvor han tager den nedefra og op. Nej. Og den har ikke været vasket i et halvt år. 6 måneder. Er det lige præcis på datoen-agtig? Mere eller mindre, ja. Med salt fra oktober, november, december, på januar, februar, marts. Igennem hele vinteren. Ja. Derfor tager vi den lige hurtigt ekstra gang. Ja, jeg har det sådan, den skal vaskes i hvert fald en gang ved halvår. Godt, skal jeg vender også handsken, så jeg har ringetider hele tiden. Ja, det er fantastisk, Mark. Godt, skal vi prøve at spule af og se om det perler. Ja, perfekt. Det kan ikke være bedre. Jeg har ikke været vasket et halvt år, altså. Den har ikke været vasket et halvt år. Men den skulle lige have... Den skulle lige have fjernet det der trafikfilm der. Og salt. Så fedt.